VM i Skills er der 3 konkurrencedage. De 2 af dagene har vi haft mulighed for at planlægge vores produktioner. Om torsdagen er overemnet fest i Nordisk Tapas, og om fredagen er det grønne køkken i et internationalt studiemiljø. Du skal forkorte din tid ved anretning her, fordi altså når du det ikke. Det, jeg glæder mig allermest til ved VM i Skills, er at ligesom finde ud af, hvordan jeg kan rykke mine grænser, og finde ud af, hvordan jeg kan udfordre mig selv bedst muligt. Jeg håber på at få førstepladsen og være vinderen af DM Skills.